faktisk et ord til jer, som jeg har lyst til at dele i forbindelse med den her juleafslutning. Hallo. Jeg er ked af at afbryde snakken, fordi det er så hyggeligt. Men i hele taget så er den tid, vi kommer ind i nu, en hyggelig tid. Jeg ved ikke, om der var mange af jer, som var med i lørdags til den koncert. Og det slog mig meget, at et af de ord, der gik igen, det var magien. Og det har jeg tænkt lidt over, magien. Og jeg tænker nok, det er rigtigt, fordi inden i os alle sammen, der er der stadigvæk en barnesjæl. Der er stadigvæk nogle gange, hvor man tænker tilbage på nogle af de der helt specielle følelser, vi havde omkring julen. Nu går tiden alt for hurtigt. Dengang, der gik tiden altså alt for langsomt. Den der 24. december, den var der ikke til at få has på. Men ja, det er i hvert fald en dejlig tid, og jeg håber, det bliver en tid, hvor at, vi kan få slappet af, og vi kan få styrket vores relationer, mødes med de mennesker, som vi gerne vil være sammen med, og som vi ikke altid har så god mulighed for at være sammen med. Jeg vil lige starte med en kort bøn. Himmelske Far, jeg takker dig for denne højtidsstund, som ligger lige foran os. Far, jeg bare takker dig også for det sted, hvor vi er her. Tak, at du ligesom løfter en lille flige af din himmel, når vi mødes her. Det er ligesom, at vi får nogle billeder af, hvordan det skal blive, når engang vi skal samles hos dig. Far, vi bare takker dig for formiddagen. Tak, at du ved, hvad der skal ske, og vi bare vil lægge dagen i dine hænder. Tak, fordi at Kent har et budskab til os. Gør os lydhøre for dit ord, og hjælp os til at komme dig nærmere. I Jesu navn. Amen. Og jeg har... jeg skal lige tjekke op. Hyggesnak, kaffe og småkær, det har vi fået. Oversendt. Jamen, der er blevet trykt sådan et sangblad. Det har Hans Ejgil sørget for. Nogle af dem kender jeg. Ja, det ved jeg. Det kan jeg jo ikke sige. Det er jo altid Tak, du var videre. Så skal jeg sige, at jeg ikke får ud af, hvad der er. Nej. Du kan lige tænke på, at den slukker jo. Det er ikke højt, at det står på, at det er mikrofonen. Det er ikke med bag. Nej, det kan jeg slet ikke sige. Det var det ikke. Jeg prøver bare, så godt det kan så længe som dig. Har du ikke slukket for den hen ved dig selv? Jeg har ikke slukket på noget som helst. Jeg prøver ikke. Så er du på. Nu er der lyd på. Ja, nu er der lyd på. Jeg har fundet lige et lille ord her i min dejlige bog. Og det, der står bare fordi. Når du skal forklare, hvorfor du har gjort noget, siger du så nogle gange, bare fordi. Gud siger, jeg elsker dig.
bare fordi. Han siger ikke, jeg elsker dig, fordi du er sød. Eller jeg elsker dig, fordi du er hjælpsom. Eller jeg elsker dig, fordi du får høje karakterer. Ikke engang, jeg elsker dig, fordi du elsker mig. Gud siger, grunden til, at jeg elsker dig, er, at jeg elsker dig. Hvis Gud elskede dig, fordi du var sød, ville det betyde, at hvis du holdt op med at være sød, stoppede han også med at elske dig. Eller hvis han elskede dig, fordi du elskede ham, hvad så, hvis du ikke længere elskede ham? Gud elsker os bare fordi. Det er ikke fordi I er større end alle andre folk, at Herren fattede kærlighed til jer og udvalgte jer, men fordi Herren elskede jer. Og det er fra 5. Mosebog 7, vers 7-8. Nå, tilbage til min lille seddel. Vi skal synge nogle sange, og så har vi en speciel, ting i dag. Det er, at Hans Ejgil, han vil synge solo for os, så det kan I godt glæde jer til. Så skal vi lytte til Kent, og så skal vi jo slutte af med en frokost. Og jeg ved ikke, om jeg skal afsløre nu. Vil I gerne have at vide, hvad vi skal have? Vi skal have andebryst, og vi skal have frikadeller, og så skal vi have risalamande. Og der er mandelgaver, og jeg har fået fortalt, at der var 4 af slagsen. Så klæder jeg. Men Hans Ejgil, hvad synes du, vi skal synge? Ja, det er sådan, at når man kommer ind her, der har været andre arrangementer, så er der byttet rundt på ledninger og på knapperne her. Og i sidste uge, så stod der lige pludselig en ny mixer, så jeg skal først lige lære den at kende. Og jeg tror, at der skal skrues lidt mere op for den her. Det kan den vist godt tåle. Ja. Det var det her. I må finde sangbladet og bladre op på det, der hedder, ikke hedder side 3, men er som side 3. Det er en julesang, der hedder Nu vil vi synge og være glad. Der er nok nogen, der ikke kender den, men til gengæld så er der 8 vers, så I kender den ikke. Bagefter så synger vi det på den anden side, der hedder Kom, alle kristne. Og når den er sunget, så går vi tilbage til den forrige side, fordi så er der et lille lovsangskor på præcis samme melodi som Kom, alle kristne.
modsat side. Vi har hørt julesange i julemusik fra YouTube, og hvad vi ellers kunne finde den sidste måneds tid. Og der er en, der går igen tilfældigvis i vores, hvad hedder sådan noget, det som de sender til os, det er Oh Holy Night. Og så blev jeg jo nysgerrig på, om jeg kunne finde en dansk tekst til den, og det kunne jeg godt. Men jeg må godt nok sige, den er godt nok udvandet i forhold til den originale engelske tekst, men jeg er ikke god til at skrive sange, så jeg er nødt til at sådan, at jeg kan finde. En hellig nat, en hellig stund for verden, da Gud menneske jorden steg ned. For at forsone verdens skyld og synder, for os han dødens smerte led. Og håbets stråle går igennem verden, og lyset skinner over land og hav. Far
så det er sagt, og vi fejrer Jesu fødselsdag, så er der jo ingen vugge uden et kors. Så giver vi ordet til Kent. Og jeg har glemt at sige, at på et tidspunkt, så bliver der lige en pause på 15 minutter, inden vi skal have frokost, så I lige kan få trukket vejret og rettet benene ud. Ja, kan I høre, hvad jeg siger? Jeg skal nok forsøge at tale højt og tydeligt, det tror jeg også. Så jeg kan have rigtig mange hilsner fra præst- og lederteamet. Vi har jo også lige vores sidste møde herinde, så jeg er glad for, at jeg kunne få lov til lige at være sammen med jer her sådan en halv times tid. Og så skal I også have det lækkert store julebord bagefter, så det kan jo simpelthen ikke gå galt det her. Så nu skal jeg nok forsøge at være med at ødelægge en god stemning. Jeg har faktisk et ord til jer, som jeg har lyst til at dele i forbindelse med den her juleafslutning. Og den handler lidt omkring det her med at være overgivet til Gud. Ikke sådan den her slags overgivet, hvor man hejser det hvide flag, eller kaster håndklædet i ringen, fordi man har mødt en stærkere modstander. Nej, faktisk nærmere det stik modsatte. Og det jeg ønsker, du skal tage med dig herfra, de her 20 minutter, jeg har fået, det er, hvor meget julen faktisk handler omkring overgivelse til Gud. Og hvor naturligt det er, når man kender den Gud, man overgiver sig til. Og tænk, hvis nogle af de aktører, som vi fejrer hvert år ved jul, ikke havde overgivet sig til det, der var deres opgave. Så har vi altså ikke siddet her i dag. Min egen oplevelse i forhold til det med overgivelse, jeg delte jo lidt i søndags, men jeg havde en særlig oplevelse i forbindelse med den tid, hvor jeg gik på gymnasiet, hvor jeg kunne mærke, at der var nogle af mine venner, som virkelig oplevede nogle ting med Gud, og jeg var faktisk sådan lidt jaloux. Jeg synes, der skete et eller andet med dem, som jeg følte, der var sådan, kender det der tog, det farer bare forbi, og jeg er ikke lige med her. Så det provokerer mig faktisk så meget, at jeg brugte nogle morgener tidligere, før jeg stod op på gymnasiet, for at bede til Gud. Søge hans rige, søge hans nærvær. Og en af de der morgener der har jeg sådan en oplevelse, hvor jeg ser Jesus hænge på korset. Jeg oplever, at det bliver meget nærværende, at det er mig, han elsker. Det er mig, han vil. Det er jo mig, han gjorde det for. Og det har han jo også gjort for dig og mig. For mig blev det bare noget særligt, og det ændrede faktisk alt for mig. Der var et før og et efter. Der var nogle ting, hvor det ikke længere handlede om mig, men det handlede om den Gud, som elskede mig, og som jeg havde lyst til at overgive mig selv til. Ikke som et udtryk for nederlag, slet ikke, men mere det at få lov til at være ledt af ham, og ikke ønske mine egne ønsker, men at forsøge at gå på den vej, han ville, fordi jeg erfarede ham som god og kærlig. Og den kristne tro, jeg har bare lyst til at minde os om det, og Bibelens historie er, at Gud, som er før alt, grunden til alt, målet for alt, oprindelsen for alt, det er ham, der skaber mennesket som kronen på sit skaberværk. Skabninger, som er skabt i Guds billede, og med det formål at være tæt og nær ved hans hjerte. En Gud, der elsker mennesket. Vi er skabt til afhængighed af ham, som har skabt os. Og det er derfor syndefaldet er så ødelæggende for vores relation til Gud, og bærer så mange konsekvenser med sig. Det er, at de første mennesker, de valgte uafhængighedens vej. At vi vil have det eneste, som Gud han forbød sin kærlighed. Så har vi siden da skabt vores egne afguder i vores liv. Og på mange måder er blevet helt anderledes, i stedet for at være det Gud er, og det Gud ønskede os til. Så kan vi mærke hos os selv, at der er potentiale for egoisme, selviskhed, ukærlighed, utilgivelse, som dybest set er, fordi vi mistede nærværet med Gud, fordi vi ville ham. Og Bibelen har den historie, og det er også den sandhed, at vi kan ikke selv fri os fra synd og skam. Heller ikke ved at tage os sammen og forsøge at blive en bedre udgave af os selv, som fører da et meget dårligt vending, synes jeg.
Men hvad er det så Gud gør mod dem, der vender ham ryggen? Den er hellig, retfærdig, skaber af alt, som brænder imod synd og brænder imod oprør. Han er også nådig, han er også trofast, han er også kærlig. Og han har så meget barmhjertighed mod os, at han redder os fra os selv og gennemfører den her fuldstændig vanvittige frelsesplan. Den ser vi udfoldet i Det Gamle Testamente, hvor Gud ikke svigter Israel, men vedblivende bliver ved med at kalde dem til sig. Men det store crescendo, det er, når Gud, skaberen af alt, i julen kommer herned til os, som en menneskelig form, som et menneske, Jesus Kristus, tømmeren fra Nazareth. Det er hjertet i den kristne tro, en kærlig, elskende Gud, der genopretter vores relation til ham. Og gennem hans inkarnation, gennem hans død og korsfæstelse, som du også nævnte her, Sejkel, så er det muligt at få gendannet Gudsbilledet. En Gud, som offrer sig selv for sine fjender. En, som hellere vil erfare døden eller opleve, at vi skulle være adskilt fra ham. En Gud, som bærer vores synder og forsoner os mellem Gud og mennesket. Det er muligt i dag at få et uhindret fællesskab med vores skaber. Det er det fantastiske ved julen. Vi havde den glæde i lørdags at være til julekoncert her, og en af dem, som jeg har med, hun besluttede sig for i går aftes, at nu vil hun også være med på Alfa her i det nye år. Det er det mest fantastiske. Et menneske, der bliver connected til den store historie, at Gud han elsker os, at Gud vil os. Vi fortjente ingenting, men fik alting. Vi fortjente at blive mødt af det, vi mødte vores skaber med. Og i stedet for at vi en knus og en omfavnelse og en mulighed for at blive Guds børn. Det var det, I glemt oplevede den morgen. Og som på en eller anden måde, I sidder her og har mange af jer haft præcis den samme oplevelse, så vi bare ikke må miste, for det er hele udgangspunktet. Og når vi så erfarer Jesus og møder hans kærlighed, oplever, at han er tillidværdig, så skaber det hos os en naturlig lyst til at overgive os selv til Gud som respons. Og overgivelse på en eller anden grund, som er baseret af frygt eller religiøsitet, det gør intet godt ved os. Det skal kun være, når vi har mødt ham, vi elsker, og ham, der elsker os. Og hvorfor er det så vigtigt? Inden jeg lige vil give jer et par eksempler. Jamen det er jo fordi, at vi et eller andet sted i overgivelsen får indstillet vores liv efter, at Gud skal lede os og ikke omvendt. At Gud skal ikke være en redningsfætter, eller en hjælpefætter, eller en sidevelsignelse i livet, så vi sikrer os, at det ikke går helt galt. Det er ham, der er skaberen af alt, der har vist sin kærlighed i form, og derfor lever vi overgivet til ham, fordi han ved bedst. Og det betyder altid at give Jesus et udelt ja til den kærlighedserklæring, han har til dig og mig. Og hvordan kan det så se ud? Og nu skal vi nok blive rigtig, rigtig julet, for jeg vil trække 2 eksempler fra historien omkring jul. Men jeg forsøger at give en overset vinkel, tror jeg, på historien omkring Maria og Josef. Fordi for mig er det de 2 smukkeste eksempler i Det Nye Testamente på 2 unge mennesker, som vælger at leve overgivet til Gud, selvom de kunne have valgt helt anderledes. Vi skal læse fra Matteus evangeliet kapitel 1, og så senere fra Lukas evangeliet kapitel 1. Først fra Josefs vinkel. Med Jesu Kristi fødsel gik det sådan til. Hans mor Maria var forlovet med Josef, men før de havde været sammen, viste sig, at hun var blevet med barn ved Helligånden. Hendes mand Josef var retsindig og ønskede ikke at bringe hende vanry, men besluttede at adskille sig fra hende i al stilhed. Mens han tænkte på dette, der viser Herrens engel sig for ham i en drøm og sagde: Josef, Davids søn, vær ikke bange for at tage Maria til dig som hustru. Det barn, hun venter, er undfanget ved Helligånden. Hun skal føde en søn, og du skal give ham navnet Jesus, for han skal frelse sit folk fra deres synder. Lidt længere nede, da Josef var vågnet op af søvnen, gjorde han, som Herrens engel havde befalet ham. Han tog hende til sin hustru, men han lå ikke med hende, før hun fødte sin søn, og han gav ham navnet Jesus. Og så springer vi til Marias oplevelse. Der sagde englen til hende: Frygt ikke, Maria, for du har fundet noget for Gud. Du skal blive med barn, og du skal føde en søn, og du skal give ham navnet Jesus. Han skal blive stor og kaldes den højeste søn, og Gud Herren skal give ham hans fader Davids trone. Vers 34. Maria sagde til englen: Hvordan skal det gå til?
Jeg har jo aldrig været sammen med en mand. Englen svarede hende, Helligånden skal komme over dig. Den højeste kraft skal overskygge dig. Derfor skal det barn, der bliver født, også kaldes helligt Guds søn. Og så bemærk, hvad hun siger, vers 38. Der sagde Maria, se, jeg er Herrens tjenerinde. Lad det ske mig efter dit ord. Og så forlod englen hende. Josef og Maria, de var forlovet. Højst sandsynligt teenager, ikke særlig gammel. Forlovelsen den var så juridisk bindende som et ægteskab, og det ville kræve en skilsmisse, hvis den blev brudt. Den varede op til et års tid, før ægteskabet trådte i kraft, og i den tid var man ikke sammen seksuelt. Og hvis en kommende brud i forlovelsessiden var utro, så skulle det straffes med døden. Så ved vi ligesom, hvor vi er henne. Prøv så et øjeblik at forestille jer, alle mænd, der sidder herinde, at opleve det her fra Josefs perspektiv. Der sker det, der ikke måtte ske. Din forlovede bliver gravid, og Josef ved med sig selv, det er ikke ham, der er faren til det barn. Prøv lige at stoppe op. Forestil dig det. Din kæreste er gravid, og det er ikke med dig. Jeg tror, de fleste mænd herinde i det her lokale, det kan godt være, at vi har lidt grå hår, men alligevel, jeg tror godt, vi kan tænke tilbage og tænke, det er ikke i orden. Måske også lidt sådan et værre tanker. Fortørnethed, vrede over, hvordan i alverden kunne finde på det. Jeg siger ikke, teksten ikke, at Josef ikke blev, siger heller ikke, at han blev det, men må ikke, han ville være som os. I hvert fald så beslutter han det, som en retsindig mand han er, god og ordentlig med integritet, at han har ikke brug for at udstille Marias utroskab. Så han finder i sit hoved en smuk løsning på, ved at bryde forlovelsen og lade ægteskabet opløses, hvilket kulturelt var en meget fin handling, for ikke at udstille det. Så bryder Gud ind i Josefs verden, gennem det her englebesøg, og forklarer Josef ganske enkelt, at det ventede barn, det er ikke med en anden mand, men Gud, som mirakuløst vil blive undfanget ved Helligånden i Marias mave. Det barn skal frelse verden fra dets synder, og derfor skal du lade dig gifte dig med Maria. Prøv lige at se efter. Hvordan vil du have reageret? For mange af os, der kender juleevangeliet, så kan vi næsten overse, hvad det var, det indebar for Josef. Hvad siger du til drengevennerne i en kultur, hvor ingen går i seng med hinanden, før man er gift? Og de siger til dig, det er da sjovt, som din forlovedes mave vokser. Hvad svarer du? Du kan da ikke svare, jo, det er Helligånden. Ja, det giver absolut ingen mening. Jeg mener, det har man aldrig hørt om før, og aldrig hørt om siden. Men det var altså den situation, han var blevet bragt i. Hun er jo utro, Josef. Der findes der nogen bedre end Maria. Men det var nok for Josef, at han hørte fra englen. Og han er så overgivet til Gud, og nu også overgivet til Maria. Fordi glem nu ikke, at det har været lettere for ham at stikke halen mellem benene. Meget lettere. Men det var kærlighed i handling. Og lige der var det tydeligt, at Josef kendte Gud, vidste hvad der var det rette at gøre. Og han forstod ikke helt sikkert, hvad englen sagde, det er jeg sikker på. Men han overgav sig til Gud og hans vilje. Givetvis med det resultat, at de fleste så ned på dem, og tænkte på dem, at de var umoralske, forkerte mennesker, der havde båret sig forkert af. Heldigvis var Josef ligeglad med menneskers fordomme og tanker, og mere optaget af, hvad det var, Gud havde bedt ham om. Det var vigtigt for ham at være overgivet til Gud, så der var fuld opbakning til dig, Maria, der stod ved han stod ved hendes side. Hun kunne regne med ham. Vi tager hele pakken. Og nogle gange så kommer overgivelse til Gud med en pris, som den gjorde her. Men den er værd, når man kender den Gud, som man overgiver sig til. Så skifter vi perspektiv. Alle kvinder herinde. Prøv et øjeblik og forestil dig, at du var Maria. En ung teenager, 15, 16, 17 år. Hvordan vil du nu have reageret, hvis du sådan på en helt almindelig hverdag får sådan et englebesøg? Lige inden i det vers, vi læste, så får vi ved vide, at Maria er jomfru, men forlovet med Josef. Og så bliver hun mødt af den her engel Gabriel, som kommer med ordene: du benåede, Gud er med dig. Altså med andre ord, du er velsignet, og Gud vil hjælpe dig. Det skal der lige lov for, hun fik brug for. Så det var da godt, at englen startede der.
Og hun bliver naturligvis forfærdet, eller forvirret er nok bedre oversat. Overvældet over det, hun hører. Derfor siger Gabriel til hende, frygt du ikke. Fordi at være benådet eller vise noget, betyder, at du bliver mødt af Guds kærlighed og Guds nåde. Og det gjorde hun, og det fik hun også brug for. Du bliver gravid, siger englen. Og du skal føde et barn ved navn Jesus. Det var rimelig almindeligt. Der var ikke noget særligt ved det. Det navn skal blive stort. Det var særligt. Og blive kendt som Guds søn, for det er han. Han skal være konge til evig tid. Så håbet samler sig om en konge, der skal genoprette Davids rige, men noget anderledes end det Jørgen har forestillet sig. Og hun spørger helt naturligt i vers 34, jamen hvordan skal det ske? Jeg er jomfru. Jeg har ikke været i seng med nogen. Og har egentlig heller ikke tænkt mig at være det, før Josef og jeg skal giftes. Jo, siger Helligånden i vers 35. Eller siger englen, Helligånden skal komme over dig, Guds kraft skal gøre dig gravid, og derigennem bliver Gud mennesket i form af det menneskebarn, som formes i din mave. Det er i virkeligheden Guds søn. Det er helligt, siger englen. Og så kommer den vildeste respons fra Maria. Det er den, jeg egentlig gerne vil, at du særligt skal tage med dig i formiddag. Den kommer ikke ud af pres, men den udtrykker en fantastisk overgivelse til Gud. Ud af den glæde og den fred, som hun blev mødt af igennem det her englebesøg. For hvem ville kunne forstå, at hun skulle være gravid? Og ville hun overhovedet være i stand til at udføre den med mission? Hun var bare et barn. En ung teenager. Havde hun det, der skulle kræve, selvom Gud godt nok havde lovet hende noget og velsignelse? Hvad ville dem omkring hende sige? Hendes forældre? Svigerforældre? Josef? Vennerne? Samfundet? Ville hun blive stenet? Hun fik garanteret lov til at stille alle de spørgsmål, det siger teksten ikke noget om. Men derefter, efter mange uafklarede spørgsmål, så kaster hun sig tillidsfuldt ud i opgaven mod den her nådige Gud, som kalder hende til en opgave. Og så siger hun de her ord, jeg ønsker, du skal tage dig med. Se, jeg er Herrens tjener. Se, jeg er Herrens tjenerinde. Lad det ske mig efter dit ord. Det er overgivelsens kerne. Maria kunne jo ikke have noget at snakke med Josef. Men hun overgiver sig til Guds vilje og tror på, at Gud nok skal beskytte hende og hjælpe hende ud af den her vej, som så menneskeligt helt umulig ud. Og det er altså vildt, hvad der kan ske, når to unge mennesker lever overgivet til Gud og hinanden. Det gjorde de, og de opfostrede sammen verdens frelser. Ham vi fejrer i dag. Det skal vi så ikke. Men der er så nogle andre opgaver, du og jeg fortsat skal løse i livet, som Gud kalder os til. Men det fødes altid ud af det liv, der er overgivet til ham, fordi vi kender ham. Og jeg tror, at den her sommer, der var det for mig sådan en genovergivelse til Gud. Alt, hvad der er i mig, Gud, det tilhører dig. Ikke ud af en dårlig samvittighed, men fordi jeg er elsket, og Gud er den eneste, som er værd at overgive sit liv til. Jeg ved ikke, hvad Gud kalder dig til at overgive til ham. For en Jesus mødte på sin vej, så var det penge. For andre, så kan det være, at vi skal overgive vores familie til ham. Vores helbred. Vores bekymring. Vores skuffelse. Eller andet, der er kommet foran og blevet vigtigere end relationen til Gud. Måske at turde slippe kontrollen over sit liv og tillade Gud at være Gud i vores liv frem for os selv. Det skal være min sådan lille opfordring, også en lille juleopmuntring den her dag, til at overgive dig helt og uddelt til din far i himlen. Og hvis der er noget, du trænger til at overgive til Gud, så ved du det godt lige nu, når jeg snakker. Men når vi lever der overgivet, så vil du have en tryg base at leve ud fra. Også det, der venter i 25. Og så har jeg bare lyst til afslutning at nævne 2 ting, som englen har opmuntret Maria og Josef med. Og måske det også kan opmuntre dig. Englen sagde, frygt ikke. Altså med andre ord, vær ikke bange. Når vi er overgivet til Gud, så er der ikke noget at frygte i den her verden. Dit liv er i hans hænder. Nutid og fremtid. Og når du lever overgivet til ham, så er der ikke noget frygt. Du kan godt have nogle legitime grunde til frygt, men din relation til ham er et forsvar for enhver form for frygt. Og det han kalder dig til, det behøver du ikke frygte.
Så siger englen den anden ting. Herren er med dig. Så ligesom Gud var med Josef og Maria og Guds egen søn i hans menneskelighed, så er han også med dig. Han er ikke imod dig. Han kæmper for dig. Du kan ikke som Maria og Josef se og føle Jesus, men du kan vide og mærke og genkende hans løfte om at gå med dig alle dage. Både de gode og de udfordrende, som venter derude. Selvom Josef og Marias opgave og mission i verden er anderledes end vores, så er der fortsat noget Gud vil have gjort igennem dit liv. Du er ikke færdig, så længe du er her. Men det kræver vores overgivelse. Og jeg håber, du har lyst til den her formiddag at gøre Marias ord til Guds engel til din egen bøn, som vi skal bede sammen om et øjeblik. Jeg er Herrens tjener. Jeg er Herrens tjenerinde. Lad det ske mig efter dit ord. Det er så min bøn om opmuntring den her formiddag, at du må takke ja til at leve overgivet til Gud. Ikke ud af pres, ikke ud af dårlig samvittighed, men i kærlighed til ham, der kalder dig sit barn. Han skal have vores ære og vores tilbedelse og vores tak. Og det udtrykkes allerbedst i et overgivet liv til Gud. Så den bedste måde, vi kan gå julen i møde på, det er, frygt ikke, Gud er med dig. Så nu skal vi bede sammen. Og så kan du ind i dig selv, hvis du har lyst, overgive dig til Gud. Og måske også overgive den ting, som på en eller anden måde kan være din udfordring, at lægge over til ham. Og sige til ham, jeg er Herrens tjener. Jeg er Herrens tjenerinde. Lad det ske mig efter dit ord. Skal vi bede sammen. Tak, kære far i himlen, for din godhed og din nåde. Tak, fordi du allerførst møder os med din kærlighed, din kraft og din styrke. Tak, fordi du vil os. Ikke bare vores arbejdskraft eller det, vi kan gøre for dig, men du vil os. Og du kalder os ind i en kærlig relation til dig. Og Herre, det naturlige gensvar, vi ønsker at give til dig den her formiddag, det er, vi vil leve overgivet til dig. Vi vil leve for dig, Jesus. Og det du kalder os til, det du ligger foran os, dem vi skal ringe til, dem vi skal være noget for, dem vi kan være med til at give noget til den her jul, som også du ligger på vores hjerte, det vil vi gøre. Vi ønsker at sige til dig, at vi ønsker at være din tjener. Vi ønsker at være din tjenerinde. Vi ønsker, at der skal siges om os, at vi gør, som du ønsker, vi skal gøre. At vi får lov til at leve efter dit ord. Velsign den her jul for hver eneste af os. Det beder jeg dig om i Jesu navn. At vi frygter ikke, og Herre Gud, du er med os. I dit navn beder vi. Amen. Glædelig jul. Tak, Kent, for et dejligt budskab, og der er vist genklang på mig, der ikke. Hans Ejgil, skal vi synge lidt mere? Når han er i køkkenet, så var det Paul Otto, der skulle synge, eller skulle spille. Sådan var det. Jeg var informeret, jeg bare glemte det. Hans Ejgil, han er ved at lave nogle lækre andebryststykker til os, og nogle gode frikadeller. Du har set bladet, og du har frit slag, du må få lov at vælge, fordi jeg kender dem ikke alle sammen. Vi skal synge den på side 2. Hør, hvor engel sammen toner. For
om det, der ligesom sker inde i os i julen der, det er, at på træet, det bliver bøjet. Altså, når adventskransen kommer ind, som altså i gamle dage var lavet af gran, den duft, der kom ind i stuen, når juletræet kom ind, altså, jeg tror, vores sanser, de vækkes på en speciel måde med dufte og med lyde. Jeg har det tit sådan, jeg kan komme forbi et sted, og så lige pludselig, det lugter ligesom hjemme ved min bedstemor. Altså sådan lidt gammel, lidt hengemt, lidt vaniljeagtig, eller jeg ved ikke så lige helt. Og det der med gran, der kommer ind, altså så kommer alle de der julemand, eller ikke alle sammen, men i hvert fald nogle af de helt specielle, de dukker op. Så er det ligesom vores barnesjæl bliver vækket på ny. Så vi synger, der er noget i luften. Som rosernes dufte, som
godt lide den der sætning, skønt barndommen flygtede som fuglen, der rejste mod syd. Nu står vi her. Vi er sådan, de fleste af os rimelig grovere. Så vi har nok mange jule, som vi sådan kan tænke tilbage til. Og der er også noget dejligt ved julen, tænker jeg, fordi nu har vi gået i lang tid i mørke. Jeg tager brillerne, jeg skal være se. Så der har været mørkt og rigtig træls og grimt, men nu, lige her om nogle få dage, så vender. Så begynder vores dage at blive længere og længere. Det er så godt. Jeg kan huske, min far, han sagde altid, når vi kom lige på den anden side af jul, så sagde han altid, nu har vi 2 somre foran os og kun en vinter. Og der tænkte jeg altid, hvad mener han egentlig med det? Men han tænkte, nu har vi 2 gode lysperioder og kun en mørke indimellem. Så der er noget dejligt ved, at vi når til julen, og alt begynder at blive lyst. Januar kan være lidt træls, men lige snart vi når ind i februar, så kan vi mærke det, at så begynder at bare gå ud i haverne. Det var ikke ret længe, venner, så står vintergækkerne, og ja, lige nu har jeg en vinterjasmin hjemme i min have. Og for mange år siden, der arbejdede jeg herude i Vorup, og der skulle jeg køre Sara i pasning. Og så kommer jeg kørende ned, og så ser jeg sådan en total gul busk. Og så gned jeg mine øjne og tænkte, nej, nu rappler det. Altså, det kan ikke være en forsytia her i november måned. Men den lignede virkelig sådan en. Og jeg tænkte, det var da helt vildt. Og så heldigvis hende, der passede mit barn, hun var gartner. Og så siger de, jeg så en forsytia i fuld flor i dag. Så sagde hun, nej, det gjorde du altså ikke. Det var altså en vinterjasmin, du så. Og siden den dag, der har jeg ønsket mig at have en vinterjasmin, fordi den er lige begyndt at blomstre nu. Den begynder at stå helt gul. Så jeg har ikke nogen tid i min have, hvor der ikke er blomster. Roserne er lige ved at slippe det sidste greb nu her. Og så er der vinterjasmin, og så kommer vintergæk, og så kommer erantis og krokus, og den hvide bølge, og den blå bølge, og så kommer den gule bølge, og den røde bølge. Vi har så meget at glæde os til. Det spirer, og det gror lige efter nytår. Skal vi tage en sang mere? Hvilken en vil I helst synge? Nu må det være jer. Nu har vi haft Paul Otto til at vælge, og Hans Ejgil og Karl. Det er på sidste blad. Og hvis der er en, der brænder med et vidnesbyrd, eller et minde om en speciel jul, eller noget andet, jeg har lyst til at dele med os, så bliver der ordet frit efter den her sang. Himlen
Var der en, måske, der havde lyst til at dele noget med os? Det vil vi glæde os til at høre, Bente. De fleste af jer husker nok min mand, Ejvild. Han blev gift med i 1961. Og da vi havde været gift i 3 år, så røg han ind i en vældig krise i sit liv, fordi han kom fra et kristent hjem, men han syntes ikke, at han lykkedes i sit liv. Han søgte, og han søgte, og han søgte, og så kom han blev faktisk indlagt på noget, der hedder et sanatorium nede ved Vejle. Fordi han kunne ikke finde ud af nogle ting, og han trængte til at komme væk. Og da han så kom hjem, så var han sådan lidt skrøbelig. Han var på vej til at blive rask, men han var ikke helt rask. Så en aften, hvor jeg ikke var hjemme, jeg var med en veninde, og vi havde 2 børn på det tidspunkt. Så var han jo alene hjemme, og så kom jeg hjem, og så kunne jeg bare mærke, da jeg kom ind, der skete noget. Og jeg skyndte mig ind i stuen, og der sad min mand og strålede over hele hovedet. Han jublede, og han var så glad. Så sagde han, hvad er der sket? Har du haft besøg? Ja, du kan tro, sagde han. Da du var gået, der satte jeg mig ned, og så sagde jeg til Gud, nu må du hjælpe mig til at finde dig, fordi at jeg kan ikke selv. Og der, som kendt, sagde åbenbarede Gud sig for ham, korporligt næsten, altså Jesus. Han så Jesus med korset, blodet løb, og så sagde, det var mig. Så siger han, det er også for din skyld, jeg hænger her. Og det løste hans problemer. Sådan. Og jeg fik en ny mand. Han var altid glad, og jeg var ikke selv en kristen på det tidspunkt, og kendte ikke til kristendom rigtigt. Udover det, jeg har oplevet med ham, som ikke var gået ind rigtigt. Men det endte jo med, at jeg efter 8 år, tror jeg, af vores ægteskab også blev en kristen. Men altså, det var den lille episode, kendt lige det ramte lige det punkt der, hvor Ejvild fandt, og hvor Jesus fandt ham. Altså, det var så smukt, så han blev ved at fortælle. Han kunne slet ikke tige stille. Alle mennesker, han ville snakke med, de fik det. Og han vandt så mange. Så jeg tror, han har en flot krone med jer hos Jesus. Tak, Bente. Det er også dejligt, at vi ligesom bliver mindet om Ejgil. Jeg har faktisk kendt Ejgil i mange år, også før jeg kom ind i kirkekreds, fordi han havde jo den butik nede i byen. Og altså, jeg vidste ikke noget om, at han var kristen eller noget, men vi havde bare altid haft sådan en god dialog. Altså, det var ligesom om, der var noget, der triggede der. Det var rigtig godt. Ja, er der andre, der har noget? Jeg tænker også på det, som Kent sagde. Altså, det er faktisk mange af os er nok vokset op som kristne og har haft det med os i bagagen, men det er virkelig først, når man får lov til at mærke helt basalt, at Jesu kærlighed er det største af det hele. Altså, det var også der, jeg virkelig måtte give over og tage imod Jesus på en helt ny måde, hvor jeg stod med sådan en sang, hvor vi sang kun fordi han elsker mig. Jeg stod med sådan et rødt hjerte, og det var ligesom om det blev større og større og større, jo flere vers vi sang, at det var det, der var det allerstørste. Der var det ligesom Jesus sagde, jamen, jeg er ikke sur på dig, jeg er ikke vred på dig, og Gud sagde, du er tilgivet, jeg elsker dig, uanset hvordan du er, så kom som du er. Ja. Vi kan vist godt nå en sang mere.
Den synger vi gerne. Hvad er det til noget særligt? Og det er jo faktisk sjovt, fordi det er jo en sang, der blev lavet til en julekalender en gang i sin tid. Og det er egentlig også rigtig dejligt. Noget vi godt kan glæde os over, det er, at mange af de julekalender, der er blevet lavet inden for de sidste 20 år, 25 år, har taget mere af det kristne budskab med ind. Altså jeg kan huske dengang, de spillede den der Jesus og Josefine, jeg tænkte, yes! Og for nogle år tilbage, der var der også noget med nogle store engle, der fløj hen over broen og sådan nogle ting. Så ja, der er noget, der spirer der. Lad børnene høre det helt fra de små. Lad dem mærke magien, der også er i Bibelen, i kristendommen, ikke bare i nisser og trolde og alt det andet tant og fjæs. Vi synger, hvad er det, der gør jul til noget særligt? Hvis Paul Otto vil spille. Nå, vi venter på tenoren. Tenoren. Så er det svært at ramme det, så er det højt. Den jul, hvor man skulle lave en ny salme. Jeg synes, det er en fantastisk melodi. Og også teksten selvfølgelig. Ja, de sad og græd, og jeg kan næsten. Ja, og så tror jeg, vi er ved at være nået til vejs ende. Når en gang maden kommer ind, så skulle jeg sige, at det varme det er derovre, og herover kommer risalamangen til at stå. Og det bliver høflig selvbetjening. Så... Og nu tør jeg næsten ikke engang slutte med velsignelse, fordi jeg er bange for, at jeg kommer til at kludre i det. Det er det serveret. Der er nogen... Ja, der er nogen, der øser op. Det er fordi, vi ved, at jeg er så grådige, så vi skal ikke risikere, at der ikke er til os alle sammen. Ja, det er da ærligt snak. Jeg synes, det er en rigtig god idé. Så skal vi slutte med lige ved fadervor. Den og bordvers. Ja. Fadervor, du som er i himlen, helliget blive dit navn, komme dit rige. Ske din vilje som i himlen, således også på jorden. Giv os i dag vort daglige brød, og forlad os vores skyld,
som også vi forlader vores skyldnere. Led os ikke i fristelse, men fri os fra det onde. Til dit er riget og magten og æren i evighed. Amen. Og hvis ikke jeg når at sige det, for jeg går lidt før, Knud og mig går lidt før, så vil jeg ønske jer alle sammen en rigtig glædelig jul. Men jeg håber at se rigtig mange af jer på søndag til julegudstjenesten. Det er først på tirsdag i jul. Nej, på tirsdag. Også på søndag og på tirsdag. Og alle de gange jeg kan se jer, ønsker jeg at se jer og være sammen med jer. Og så, ja, hvad skal det være? Skal vi synge et korvers? Alle gode gaver, de kommer overned. Så tak da Gud, ja, pris da Gud for al hans kærlighed. Amen. Hallo? Der er lige en eftermeddelelse. Preben er kørt hjem. Han var nødt til at køre hjem, fordi han har et helvedesild. Så jeg vil opfordre alle til at bede for Preben derhjemme. Birte er heller ikke med i dag, fordi hun sidder og venter på en opringning fra sygehuset omkring hendes diabetes, tror jeg det er. Så de har rigtig meget brug for, at vi står om dem med forbøn. Tak.